Aløjsa, gutter og gutterne, og velkommen tilbage til Destiny. Vi kom fra sidste gang at ligesom gennemføre den allerførste mission, så det var begrænset, hvad vi kunne nå. I dag så skal vi åbenbart hen og aflevere eller hente noget, som vi får til at starte af med. Noget nyt udstyr, startudstyr. Og det er stort set planen for i dag, så jeg er lidt begrænset. Og så tænker jeg på, at vi lige vil gå rundt her og udforske en lille smule, inden vi hopper videre til vores rigtige første mission, vil jeg kalde det sådan mere åben. I hvert fald den første rigtige mission, vi tager selv til, så ja. Men jeg tænker i hvert fald, at vi udforsker det her lidt, sådan I også kan se det her, og så kan jeg vel sige, hvor meget jeg elsker det her igen, så. jeg er bare vild med det her spil. I skal ikke tage af mig, jeg er sådan lidt, forgabt i det. Tror jeg, det er det rigtige ord. Så fik vi den der. Godt. Så tager vi lige den på. Og hvis nogen er interesseret i at vide, hvilken version jeg spiller på, om det er Xbox One, 360, PS3 eller PS4, så vil jeg bare lige sige, at det her det er PlayStation 4-versionen. Jeg tror også, nogle af jer har opdaget det. Jeg prøver at skrive det ned i beskrivelsen, sådan I hvert fald ved det. Der plejer oplysninger fra nu af stå dernede, fordi jeg tænker at skrive lidt om på min beskrivelse, sådan at det er måske mere inforigt omkring, hvad det er for nogle spil, jeg spiller og alt det. Så vi skal hen og hente våben også nu, et rigtigt startervåben. Jeg ved, at man ikke skal købe nogle nye våben her indtil... I hvert fald, jeg mener, jeg hørte noget med indtil level 17 eller sådan noget. Der skal man ikke købe våben, fordi man plejer altid at finde nogle våben, der er meget bedre end det, man har på sig i forvejen. Så det er bare lige et råd, jeg har hørt. Så det kan være det rigtige. Nå, lad os se. En fuldautomatisk instrument af krig. Semiautomatisk. Jeg er mere en semiautomatisk person. Det må jeg være ærlig om her. Ærlig. Ja, det er bare mig, der fælder med at snakke, så jeg kunne lige så godt lave lidt sjov med det. Vi udforsker, efter vi har været derhen, så det kan vi faktisk se på først. Det her, det er ligesom en hop world, som man vil kalde det i en MMO-spil. Altså, det her, det er der, hvor man kan møde flest spillere og sådan danse for hinanden, kommunikere, vil jeg næsten sige. Det er her, man gemmer sin våben, køber ting, så videre. Så det er markedet, hop world-verden, det her. Det er her, at man kommer til at være oftest, i hvert fald. Det er også her, man får missioner, det er her, man tager bounties, og så videre. Så det er her, man ligesom kommer til at være for det meste, så jeg tror, I ved, hvad jeg prøver at sige. Håber det i hvert fald. Ellers så siger jeg det bare nede i kommentaren, så skal jeg med glæde gerne prøve at forklare det i en anden episode på et tidspunkt. Og der er et lille fint missil her. De er ikke farlige. Udover hvis de springer, så er de farlige. Og det her, det er sådan ligesom hangeren. Det er her, man kan købe skibe og scooter, som jeg plejer at kalde det. Motorcykler, scooter. Jeg plejer altid at kalde det scooter, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det... Jeg ved ikke. Minder mig om sådan. Jeg ved ikke hvor. Jeg kalder bare scooter. Jeg har ikke nogen forklaring på det. Men det er her, man køber de forskellige ting. Altså, man kan købe et nyt skib her, og man kan købe andre scooter, som er hurtigere og bedre. Vi kan da se nogle af dem her. De er skide dyre, vil jeg lige sige. Sådan for en begynder i hvert fald. De bliver byttet ud efter den her tid, som står lige her, hvor jeg har min lille mærke over. Om 17 timer, 12 minutter og 34 sekunder, der bliver den her liste skiftet ud med noget helt nyt. Det er de scooterne, jeg snakker om. Man kan hele tiden finde nogle bedre, nogle med andre former osv. Så ja, men man kan ligesom finde nogle nye ting med at bare vente. Lidt ligesom et MMO-spil igen. Så jeg vil sige, at det her spil, det er... Det er en interessant genre. Det er ligesom en blandet genre mellem første persons skydespil og et MMO. Det er lidt begrænset MMO, vil jeg sige. Altså, der er forskel, inden man tror, det er et fuldstændig stort MMO-spil med en kæmpe enorm åben verden, ligesom GTA. Det er det ikke på nogen måde. Der er masser af små verdener, man kan komme til. Jeg spiller ikke så tit MMO-spil, så jeg ved ikke så meget der. Jamen, det er også normalt for MMO, men efter dem, jeg har spillet, der er det store åben verdener, hvor man kan udforske det hele. Det er det ikke her. Der er masser af små verdener, små sandkasser, man går rundt og nyder og syn dag og så hygge sig med, vil jeg nok sige. De her store, høje tingeste her, det er ligesom bankbokser, hvor man ligesom kan gemme sin våben og andre ting, man gerne gider bevare.
Dernede, hvor vi var før, det var ligesom et sted, hvor man kan købe nogle specialudstyr til sin figur, sin class, rettere sagt. Det er, hvad jeg ved indtil videre. Ham her, det er ligesom ham, der giver beskeder til dig. Så hvis du får et eller andet, så skal du bare hen til den her person og hente beskeden. Ham her, han dekrypterer så ting, og ja, så kan man ligesom bruge det bagefter. Og følge en eller anden følge efter mig. Og det er ligesom det, vi lige har kigget på lige nu. Nu går vi ligesom tilbage, så kan vi altid udforske lidt mere, fordi der er noget den vej der. Men jeg synes bare, vi skal hen til missionen, så I ikke begynder at kede jer alt for meget over mig, der bliver ved med at snakke her. Så ja, så har jeg fået lov til at sige noget her i den her episode. Ja, jeg skal nok sikre mig, at I bliver træt af mig, inden den her video er over, så bare rolig. Ja. Jeg pjatter bare. Håber jeg. Jeg ved ikke rigtig, om det skulle være en joke, men bare gå med det. Nå. Også noget, jeg faktisk vil vise, mens vi er her. Det er jo så de der små verdener, som jeg fortalte om. Det er den allerførste mission, vi tager den bare selvfølgelig. Men det man nok kan vælge, hvis man har brug for det, det er, at man kan skifte niveau. Man kan gå op på hård niveau, og man kan bare tage det på normal. Man får selvfølgelig mere XP, når man spiller på hård niveau, og det vil jeg da tro, vi kommer til at gøre. Altså, jeg vil tro, jeg er ikke sikker endnu, men jeg vil tro, at vi kunne finde på at tage den her en gang, og så bagefter tage det på hård, og så blive ved med den der rute. For at ligesom komme i så højt niveau som muligt. Men man kan i hvert fald gå op i niveau her i, altså man kan spille på højere niveau, rettere sagt. Så ja, vi starter bare. Det her, det er vores skib, vores fede skib her. Jeg ved ikke, det minder mig meget om Star Wars, det skib. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Er det ikke etteren, jeg mener? Ja, jeg tror, det er etteren, hvor de har de der fine fræser på sandstedet. Sandræset. Det minder mig meget om dem. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg synes, det er fedt. Jeg er ikke så stor Star Wars fan, men jeg synes, de racer, de er fede. But it needs a warp drive if we ever hope to fight beyond Earth. And that cosmodrome is the only place I know where we might still find one. We survived the fallen once. We can do it again. Så ved vi det. Så hvis vi ikke overlever, så er det vores skyld. Godt at vide. Ja, ikke noget pres. Ja. A guardian ship was recently shot down here. If the fallen haven't gotten to it, there might be parts we can salvage. Jamen, jeg er så vild med den her grafik. Altså, jeg ved ikke, det ser så godt ud. Jeg vil sige, det her det er det pæneste spil på PlayStation 4 i hvert fald. Jeg synes virkelig, det er så pænt. Jeg ved ikke med Xbox One, jeg synes også Forza, 4? Er det 4? Ja, det er 4. Jeg mener 4. Jeg er lidt usikker på mig selv. Nej, det er ikke 4, det er 5. Det er 5. Åh, kæft, der er mange Forza efterhånden. Nej, men i hvert fald Forza 5, hvis jeg husker rigtigt lige nu. Jeg tror, jeg tager fejl. Beklager, hvis jeg gør. Det er også et skide flot spil på Xboxen. Men i hvert fald på PlayStation 4 er det flotteste spil, efter min mening igen. Jeg synes virkelig, det er rigtig flot. Vi skal herhen til det skib, der er styrt ned her, og finde ud af, hvad der er sket. Så vi kan finde sådan en dimledut, som vi kan komme længere ud i rummet. Den bedste forklaring på noget som helst ever. Så. Aha. Wop. Åh, ja. Men man kan godt se, det er Bungie, der har lavet det her spil. Altså, der er nogle ting, det minder bare meget om Halo. Altså, ikke negativt overhovedet. Jeg er vild med Halo. Jeg synes faktisk, det er virkelig fedt. Ja. But I can call their last transmission. Ja. Sidder der bare her? Psst. Skal de da ikke tro? Eller, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige, men ja, bare tag den. They managed to restore the information. We should check it out. Ja. Okay. Yes, så skal vi tjekke det ud. Der var faktisk nogen, der spurgte mig i en beta-version af det her spil, hvordan jeg indtaget dans og alt det her. Det gør man med pilene. Jeg vil også tro på Xboxen, at det er det samme. Altså, det er bare pilene. Altså, pilen til højre, det får mig til at danse. Pilen nedad får mig til at sidde ned. Og pilen opad mener jeg vinke. Og pilen til venstre, det er pege. Så det er faktisk så enkelt.
Ligesom med MMO-spil. Så, ja. Jeg kommer til at sige meget, sammenligne det meget med MMO-spil, fordi det er ligesom bygget lidt omkring den idé også. Lidt, vil jeg lige sådan understrege. Altså, man kan sagtens spille det her spil helt alene. Det er da også lavet som, og det er jeg vild med. Jeg er mere en single player person. Eller kom op. Jeg er vant til at have en double jump. Det forvirrer mig. Jeg har jo min egen figur, og det de hjælper mig ikke så meget lige nu. Og den der, det betyder, at der er en lille ting her, som vi kan få. Og vi fik en sniper rifle, hvad jeg kan se her. Så, sådan. Så har vi en sniper rifle. Så, hvis man kan lide sniper rifler, så det er det vel godt. Ja, jeg tror ikke lige, det er den her figur, vi kommer til at spille med sniper rifler. Men jeg kan godt have fejl. Ned med ham. Ned med ham. Og. Og. Come on. Godt. Triple headshot. Yeah. Og så får du kigget igennem. Så kan jeg bare sidde her. Ja. Du. Der er noget, der skinner derhenne. Det er bare lys. Se, hvad der er herinde. Der er mørkt her. Skummelt mørkt. Jeg vil med det. Hvad er der hernede? Jeg tror faktisk det her sted, det var lukket af i betaen. Jeg ved ikke, hvad det er hernede nemlig. Jeg har aldrig været her. Der er et eller andet hernede. Er det ikke sejt? Er det noget, vi kan dræbe? Nej, det er det ikke. Væk. De er alt for højt niveau for os. Når man ser spørgsmålstegn, løb. Der er ikke engang spørgsmål. Du kan ikke dræbe dem. Uanset hvad. Du kan ikke skade dem. Så. Bedste råd ever. Løb. Løb for livet. Det er simpelt. Det er det simple og bedste råd, man kan få. Lige der. Hvad er herinde indtaget? Yay. Det skal man også kigge efter. De her kister her. De har så mange penge i sig. Og jeg tror det første vi sparer op til, det er ligesom et nyt skib. Jeg ved der er også masser af fede skib, man kan få fat i. Prisen er omkring de der 8.600, hvis du husker rigtigt. Det så vi nemlig på kort periode i, faktisk i den her episode. Jeg var lige ved at forvirre det med sidste episode. Det er til nogen, der måske undrer jer over, hvorfor jeg kan forvirre de to ting. Det er fordi jeg optager ligesom alle episoderne på én gang, så det er derfor jeg ikke ligesom kan svare det per episode, hvis der er spørgsmål i den sidste video. Så det er ligesom også forklaringen. Så, anyway, vi skal bare videre. Vi skal dræbe mere. Den kan ikke lide mig. Næste. Hey, vi fik en ny armstykke. Det skal vi lige se på. Vi går lige hen til et sikkert område. Her burde det cirka være sikkert. Lad mig se et armstykke. Hvad er den? Okay, level 3. Desværre, vi er ikke helt deroppe endnu, altså. Det har vi altså ikke. Det ser bare. Ja. Du. Og nu fandt vi en kasse mere. Hvad fik vi her? Yes, den kan vi bruge, og den er bedre. Og jeg kan godt lide, at det også bliver lavet om på figuren, altså udseende, at det ikke bare er noget med tallene, at det ligesom bare gør os mere kraftfulde og alt det. Det er faktisk også udseendsmæssigt. Det synes jeg er fedt. Jeg er klar for alt, tror jeg. Hvis det er farligt, så er jeg ikke klar for det. Gik udmærket. Ved. Og nu kommer en stor basse. It's in the walls. Da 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 da.
Okay, vi tager først de små, sådan at vi har ligesom mindre at tænke på, imens vi fokuserer på den helt store gut. Whoop. Whoop. Au. Godt. Mange var der mere? Jeg synes, der var en mere. Lige meget. Aha. Ja, der var en mere. Okay, der kom flere. Okay, det er bedre forklaring, så. Op. Stadig kolde øje med en stor gut. Han er lidt farlig for tæt på. Au. Åh, ja, jeg er vild med sådan nogle bosskampe her. Jeg ved ikke, det minder mig sådan lidt oldschool-agtigt. Altså en rigtig bosskamp, hvor masser af liv. Altså, det er ikke lige den sværeste boss, for at være helt ærlig. Der er nogen, der er meget svære. Men stadigvæk, det er bare hyggeligt. Det er ikke så blært bag ham her, han er enkel, men senere hen, så kommer nogle sej nogen. Jeg ved i hvert fald kæmpe øje i kop op, man kan klare. Han er fandme svær. Eller hun, jeg ved det ikke, det er kæmpe øje, jeg er svær. Den er svær, det er bedre. Jeg tror ikke engang, den har kød. Jeg synes, der var en herinde. Nok skjuler du det her? Det skal du ikke. Whoop. Okay. Shotgun. Lader. Shotgun. Det gjorde han ikke det der. Det gjorde han fandme ikke det der. Tror han er sej, eller hvad? Kan du så også om det? Okay, det gjorde han det der. Det gør jeg ikke igen det der. Det var fandme dumt. Det var dumt. Virkelig dumt. Lad være med at gøre det. Jeg vil faktisk lige tænke ud, om der er andre ting her omkring. Det kan godt være, det virker lidt mærkeligt at tjekke det ud lige nu, mens vi er i en bosskamp, men problemet er, lige så har vi stået bossen, så har vi meget begrænset tid til at tjekke sådan nogle ting ud, så det er ligesom grunden for det hele. Det er bare videre det her til den side, ja. Aha. Ja, det er faktisk, at vi kom ud om os, så ja. Da. Yes! Det regner med pointen! Yeah! Og der fik vi en dekrypteret, eller inkrypteret noget, som vi skal finde ud af. Vi skal dekryptere det. We need to go see the speaker. Ja. Jeg tror, det var det hele. Jeg bliver altid snydt af det der. Det er den lampe. Han skjold, det lyser for meget. Jeg bliver narret. Sådan. Det gik da ellers udmærket, efter min mening igen. Jeg tror lige, vi kører lige lidt ekstra, lidt videre, rettere sagt. Jeg vil lige vise det der dekrypteringsværk, sådan at I ved, hvad det er. Det synes jeg lige så godt, jeg lige kan vise lige nu. Og vi fik også en hjelm. Så det var fedt. Se, en hjelm. Det var det, jeg sagde. Ja. Anyway. Men ja, altså. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige ellers. Jeg synes, det er et fedt spil, hvis nogen gider spørge mig også. Det er bare noget, jeg gider sige. Ja. Jeg lader lige den her køre ud. There was a time when we were much more powerful. But that was long ago. Until it wakes and finds its voice, I am the one who speaks for the traveler. You must have no end of questions, Guardian. In its dying breath, the traveler created the ghosts to seek out those who can wield its light
as a weapon. Guardians, to protect us and do what the Traveler itself no longer can. What happened to it? I could tell you of the great battle centuries ago. How the Traveler was crippled. I could tell you of the power of the darkness, its ancient enemy. There are many tales told throughout the city to frighten children. Lately, those tales have stopped. Now, the children are frightened anyway. The darkness is coming back. We will not survive it this time. Its armies surround us. The fallen are just the beginning. What can I do? You must push back the darkness. Guardians are fighting on Earth and beyond. Join them. Your ghost will guide you. I only hope he chose wisely. I did. I'm sure of it. We're in this together now. Sådan. Nå, men så skal vi bare hen til tårnet, og så vil jeg vise det der dekryptering, som jeg har nævnt et par gange efterhånden. Vi har også en opgradering, kan jeg se. Lad mig lige se. Yes, okay, vi gik op i level 3. Op, så skal vi bare ind og opgradere det. Hvis nogen gange gider vide, hvordan jeg gør det, det er bare ligesom at trykke på, jeg vil sige start, men det er options på PlayStation. Og så trykker man bare trekant hen ved det her ikon her. Bum. Det gør man også, hvis der er nogle ting, man kan opgradere. De plejer at være grønne, de ting, man opgraderer. Men ja, videre. Opgradere, og så kan vi opgradere vores lift. Så kan vi flyve lidt højere. Og ja, det var så lige den forklaring. hvad fik vi her indtaget? Et autoriffle. Ja, ja, det må vi prøve. Det skal vi sgu da prøve. Altså, for filen da. Og vi fik også en hjelm jo. Lad mig se. Den er den bedste, vi har. Og 17. Mhm. Ja, ja. 15. Yes. Badass. Altså, farverne mixer ikke helt perfekt, men badass. Ja, ja. Jeg tror, man kan lave sin ghost om. Altså, man kan give ghosten noget et lidt andet udseende. Så ved I også det. Ja, men vi skal ind til tårnet og dekryptere, sådan jeg kan vise det, inden jeg glemmer det. Sådan at, ja, så afslutter vi bagefter, har jeg sagt. Ja, der er ikke så meget andet, jeg kan faktisk sige end det. Så, ja, jeg sidder bare her i stilhed så. Faktisk er ikke så god til det, for at være helt ærlig. Jeg er rimelig god til at snakke hele tiden. Jeg ved ikke, om I har opdaget det endnu, men jeg vil ikke blære mig. Jeg synes selv, jeg er god til at snakke hele tiden. Selvom det er om ingenting, som, ja, faktisk... Hvis jeg selv skal sige det, rimelig imponerende. Jeg er pjatter lige nu, så I skal ikke tage, hvad fanden jeg siger lige nu er borgerligt på nogen måder. Ren og skær pjat. Men igen, jeg er stadig god til at snakke, det vil jeg faktisk stadigvæk sige. Men om jeg kan snakke om ingenting, det ved jeg så ikke rigtigt. Jeg synes heller ikke rigtigt, det vil være imponerende, hvis jeg kunne gøre det. Det er mere bare tidsspil, ret sagt. For ligesom at, ja, så distraherer jeg, mens vi ligesom venter på loading-tiden, indtil vi ligesom kommer derhen, hvor vi nu skal være. Så ja, men vi er ligesom på vej hen nu, så det er perfekt. Og vi er der, perfekt, okay. Ja, ja, jeg kan, hva? Okay, nå, vi skal bare hen til ham her med den fine lille bod. Jeg ved ikke, jeg tænker på Diablo lige nu. Ja, videre. Og det eneste, vi skal ligesom gøre, det er bare at trykke på det, vi gerne gider, at det er dekrypteret. Og det er ligesom den her. Og de plejer at være grønne, og du kan ikke rigtig se, hvad det er på nogen måde. Igen, Diablo-agt der. Trykker bare på den, så kan vi se, hvad det er, og så kan vi også bruge det.
Og det er faktisk så simpelt. Det er ikke så besværligt. Yes, og vi kan ikke bruge den endnu. Så ja, den er faktisk bedre. Vi går tilbage igen. Yeah. Nå. Nå, men ja, jeg tror bare, jeg afslutter for den her gang så. Men jeg håber, I kunne lide den her episode. Hvis I kunne, så skulle du klamme. Hvis I gerne gider følge med film, så skulle du mere klamme. Husk at trykke på D-klamme, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Og det var vist bare det hele, så ses næste gang alle sammen. Og farvel.